Tiden går med raske fjed. Sol står op, og sol går ned. Menneskeheden trives. Bøger skrives. Glemt er snart den lyse maj, hvor flagene gik til top. Der var herres tapetserer brændte op. Der var kun én ting, der ikke brændte. Det var tapetserens testamente. Ved et rent mirakel gik den varme fakkel udenom netop det. Alt hvad denne kunstnersjæl med måtten havde rodet sammen i klisterpotten, havde han opfindsom sat hele verden ind som hovedarving til. Vitterlighedsvidende, værsgo fanden, ganske raffineret gjort af manden. Der var klar logik bag førerpanden. Stemningen var høj til sidste penselstrøg. Både slægt og venner og bekendte stod i tapetserens testamente. Alt blev klart og klappet, da han tændte pappet og gik op i røg. Utak er jo verdens løn. Herre folkets kongesøn fik ej roser eller ritorneller. Men hvordan det end går til, så lever han i dag. Det var kun i praksis bæstet blev brændt af. Bibelen er en ren og skær legende imod tapetserens testamente. Alt hvad der kan krybe, gå og stå og flyve, følger nu hans bud. Sæberne er jern og stål og tåge, ravnene i alle ravne kroge, noter og protester, alt det der har mester siddet og regnet ud. Hvad var H.G. Wells og Syles værne sammenlignet med den feltgrå hjerne, der i dag er lys og ledet stjerne, og hvis lov er ord for hele denne jord? Staverne med alt og lys står tændte rundt om tapetserens testamente. Hans er æren og magten, han kan rennok sagtens der hvor han nu bor. Rustet med gevær ved fod, klar igen til sved og blod, og med bullent hoved står vor klode. Angst, psykoser veksler med sang og sejrs rus på den røde plads og i det hvide hus. Eventyret, som vi har i vente, det er tapetserens testamente. Alting så han nøje for sit indre øje, før han gik til dans. Tavse legioners tramp i natten, lyset fra bikini-paddehatten, Grækenland og Kina, Prag og Palæstina, det er også hans. Tænk er sådan en billig tapetserer, nu skal sidde der og triumfere, sammen med de 8 musketerer, som han sidder med dernede på sit sted. Gid af saten snart kom for at hente både tapetserens testamente, og især de efterladte, der har taget sig af det, så vi kunne få fred.